Mit navn er Mathias Drejer. Jeg driver til dagligt virksomheden Event Aalborg. For os er der ikke nogen opgaver, der er for store eller for små. Vi laver events for virksomheder, skoler, institutioner, foreninger og private. I aften skal vi besøge Fjerritslev Gymnasium, hvor vi får et indblik i en aften i marken for Event Aalborg. Kan du se dig? Det tager vi imod. Det hele startede for mig for 6 år siden, hvor jeg og en kammerat startede op som mobil DJ's og spillede til diverse fester. Jeg fik lidt for meget at lave og begyndte at booke andre DJ's ud. Og det var ligesom springbrættet, der gjorde, at jeg startede Event Aalborg, hvor man ligesom kunne levere det hele. Mine damer og herrer! Vi har i aften et mellemstort arrangement med 400-600 deltagere. Mathias Drejer. Hej. Nå, I er ude nu? Super, godt. Jamen, jeg kommer ud og henter jer så. Godt, vi ses om lidt. Hej. Hej, goddag. Hej, Mathias. Velkommen til. Her leverer vi en færdig konceptpakke, der indeholder dørmand, scene, lyd, lys, DJ samt en kendt kunstner. Hey. Mine damer og herrer, det er med stolthed på vegne af Event Aalborg, på vegne af Fjerritslev Bakhus, at vi kan præsentere Emil Stabil. Du kan ikke fryse mig, for jeg er allerede is. Og du kan ikke brænde mig, for jeg er allerede is. Vi går meget ud af den personlige kontakt i Event Aalborg. Lige fra det første møde, under hele eksekveringen af det pågældende event, og slutter altid vores opgaver af med enten et evaluerende møde eller opkald. Vi danner de perfekte rammer om dit event, resten på publikum og den enkelte gæst sørger for. Din efterhånden til Emil Stabil, mine damer og herrer. Vi klarer noget mere fest, Fjerritslev. At se mine medarbejdere levere et godt stykke arbejde, den glade gæst på gulvet. Alt går op i en højere enhed. Det er det, der driver mig.